Hvad så alle sammen, og velkommen til Skattejagt 2K17 med mig i hovedrollen som Skattejagt 2K17 guldgraver Guldenæs. I dag er vi taget ud til Sæby Cirkusplads, hvor alle de cirkusser, der nu er i Danmark og omegn og Afrika, hvad fanden med jer, de kommer til byen for at tjene lidt skillinger på at kunne vise, hvad de kan med deres dyr og med deres elefanter og sådan noget der. Og det er simpelthen fedt, fordi vi tænkte, wow, der er nok mange, som ikke bruger Mastercard og Visa og dankort i cirkusser. De har jo selvfølgelig hævet deres børneopsparing for at bruge penge på popcorn og sodavand og bare alt muligt fedt. Så vi tænkte, at der er jo sikkert nok nogen, der har tabt det. Så derfor er vi taget herud for at lede efter coins. Det er i hvert fald det primære mål her. Så lad os bare få fundet nogle coins og komme i gang. Velkommen til endnu en gang. Lad os komme i gang. Nu skal vi finde noget guld. Skål! Hold kæft, man. Vi er fandme heldige. Vi er heldige, fordi at der hvor jeg lige stod og så lavede introen, der var fandme bid. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang med at grave lidt. Selvfølgelig tager jeg Garris med igen. Og lige prøver at dække som mor. Det havde jeg nok også lidt forventet at finde lidt af i hvert fald. Eftersom et Tivoli, eller ikke Tivoli, men cirkus har teltet, så tænkte jeg nok, at der ville ligge sådan noget scrap metal her. Sådan en god klassiker altid at finde, og det er altid det, man finder først, og det er altid det, man finder sidst. Hvad mindre det er sølvpapir. Så det gider jeg fandme ikke tage med. Så vi lægger det bare tilbage igen og dækker hullet til, og så kommer vi ellers ved. Tag og følg med. Lige om lidt finder vi mere. Danmark. Sidder ind over på en terrasse og kigger på os. Sticks and stones may break your bones. Det gælder bare om at grave godt ned med nælderen, så man kommer helt ind til det alt det lækre. An oldie. Give. De to sekunder skal lige clean os. Carlsberg Pilsner. Der er nok ikke mange af jer, der ved det, fordi I er så unge endnu. Men jeg kan huske, dengang jeg var på jeres alder, det var mange år siden, der de her kapsler her, eller low, eller hvad fanden i helvede man lige kalder dem, der blev de sat på en plastik Carlsberg Pilsner flaske. Så det var simpelthen lavet af plastik, og det tror jeg ikke var så fedt. Ja, det ved jeg ikke, fordi det holdt ikke så længe, tror jeg ikke. Så begyndte dåsebajeren sgu at komme, og den har sgu levet ever since. Så rimelig fed kapsel alligevel. Der er gået nogen her bare tænkt, cirkus kedeligt, plastic bajs. Så vi skal hurtigt videre. Sikke et fedt fund. Hej. Så har jeg lige fundet sådan en bitte sag der, som nu tænker jeg jo cirkus, ikke? Og så ved jeg også, hvad jeg tænker. Jeg tænker cirkus og sådan nogle
artister og dyr, de skal jo have et sted at være. Så, altså, når de ikke optræder, så jeg tænker, det er for en campingsvogn, eller en bil, eller en rutebil, eller et eller andet fedt. Så det er fedt, men jeg gider sgu ind heller ikke have det her. Så ned med det igen og få dækket hullet til, og så bare komme bite again. Muld til en hest, eller en elefant. Så er der med patroner til folket. Og man kunne undre sig over, hvad fanden i helvede sådan en bitte en nok til en Glock 18 mm or something, 9 mm. Hvad fanden den lige laver her? Og det kan jeg godt svare på, tror jeg. Jeg har i hvert fald en teori eller en idé eller en conspiracy. Det er klovnene. Det er simpelthen sådan, du ved, hvis man skulle være en klovn i et cirkus. Hvis man så var en ny klovn, det er ligesom alle steder, du ved. Hvis man for eksempel er tømmer eller et eller andet, og man er den unge eller den nye. Ham her, han har været den nye klovn. Her simpelthen skulle han lære sig. Så de har skudt knæskalleren af ham, bare for lige for at sætte et eksempel, for at han skulle vide, at han skulle reflektorer, han var noget. Så jeg ved ikke, hvor sjovt der er i det, men altså, det, hvis man vil være klovn, så må man jo tage det, der fører med. Så en bitte patron her ved cirkus, tro det eller ej, så den gemmer vi. Fordi hvis man får den vasket, så kan man lige se, hvad serienummer den har, og hvor den stammer fra, og så kan man måske lige finde ud af, what the murder case was all about. Så jeg synes bare, at vi skal komme videre her. Lækkert vejr. Godt nok lidt overskyet lige nu. Men det gør slet ikke noget, fordi at, jeg er en stor gut. Jeg kan godt komme til at svede lidt. Det er ikke så fedt. Så skal jeg nemlig skifte underbukser. Lad os komme den vej. Cue bossa nova musik. Lige gravet her, som I kan se, lille bedre hul. Og ved I, hvad jeg fandt? Penisring. Men så alt sammen, så er vi her, hvor vi lige skal grave eller finde guld til. Fordi at der var signal her. Så vi leder, og det er fedt ved at være ude og lede efter millionen, eller det der med at blive rig, det er, at man altid har et mål. Det er ikke noget med, at man skal sætte sig et mål. Jo, du har selvfølgelig et mål om at blive skide rig, men du behøver ikke finde på nye mål, fordi man ved bare, at det samme mål, det er bare det mål, så det er bare det samme hver gang. Det er hulken. Jeg kan allerede sige nu, hvad det er. I får lige 3 sekunder til at gætte. Jo da, jeg er så fucking træt af, at I små, ikke små, men bare generelt alle, der bare skal gå her og så spise deres leverpostejmad med agurk, og så smide deres fucking sølvpapir in the fucking nature. Jeg gider det ikke. Jeg gider ikke finde jeres lort. Så må I fandme selv ud og samle det op, når I har smidt det. Og jeg synes simpelthen bare, det er så træls, at I skal smide jeres skide sølvpapir her. Jeg gider det simpelthen ikke. Jeg gider ikke, jeg finder mig ikke i det. Fordi det er bare spild af tid for alle at sidde her og glo på fucking sølvpapir. Men det er jo ikke guld, vel? Så har vi fandme lige skiftet sted her. Stranden, Sæbe Strand, Sulsted Strand, Frederikshavn Strand, whatever you wanna call it. Men det som vi tænker lidt her, det er, at der er sgu da bunkers, som I kan se. Bunkers. Så må det ikke, der har været nogle Nazi-tyve eller Nazi-motherfuckings her, som bare har smidt alt muligt Nazi-guld. Det tror jeg. Så derfor er vi taget herned. Og der er også nogle bunkers op bagved op. Dem kan I godt nok ikke se, men altså, ja. Vi skal bare komme i gang. Vi nyder lige med original tuck kicks. Det er fandme godt, når man lige er ude sådan rigtig skovmad. Og så en suntop, så. Vi forlod det andet sted, fordi at der kun var sølvpapir og scrap metal. Og det gav fandme ikke at rende rundt og lede efter, så der var fandme ikke nogen mønter. Altså, man ved jo, at cirkusser er kendt for cigøjnere, så det kan godt være, at der er nogle cigøjnere, som har været at tage alt guldet efter cirkus har været væk. Så det gad vi fandme ikke, så nu er vi her. Der er ingen mennesker. Det er fandme fedt. Der er måske heller ikke været. Hvis man tænker over det, det kan faktisk godt være, at der ikke har været mennesker her i over
nogle timer i hvert fald. Så bare følg med. Så vi er fandme kommet hen, og her var der signal, lige her ved stenene. Og som I kan se hernede bagved, der ligger der en bunker, hvor der bare har gemt sig nogle tyskere eller danskere, og bare hygge sig. Rigtig lækkert sted det her, rigtig dejlig natur. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang med at dække om. Jeg var lige kæft. En dejlig nazibajer. En kapsel for en gammel nazibajer. Who could have thought, at vi ville find that? Det var nok ikke mange, der havde. Mega fedt, at vi, så ved vi i hvert fald, at der er et eller andet her. Jeg synes bare, vi skal komme videre, inden der kommer nogle nazier. Gareth, han detektede, at her i dette hul, der var der sgu en bitte guldpatron fra naziens tid. Fra anden til verdenskrig. Den har vi sgu lige taget der, og så fandt vi lige den. Og så, altså den ligner alle andre patroner, som hvis I har følt med på serien i lang tid, så ligner den bare alt andet. Så. Men det er da fedt nok at finde sådan et sted her, hvor det er, at der er så idyllisk, og så alligevel har foregået så grusomme ting, som en krig, luftwaffe og whatever you want. Så vi tager den med, så dækker vi hullet til og finder noget mere. Så hej. Der var noget her omkring, så vi bruger lige garret. Oh! Wow, den er cool. Hvad står der på den? Åh, så man bare kunne tænke sig, at det bare var, at du havde haft en granat, så bare... Og bare kastet. Så det her, vi sidder i, det her jordhul, det er bare her, granaten den er sprunget, og så den er bare faldet af. Så det er bare mega fedt. Så kan I lige se den her. Så er den bare taget af. Hvor forestiller dig, at det er en kæmpe eksplosion her, og der er bare nogen, der er måske døde, så der ligger måske bones under. Ej, de er måske nok også smadret til atomer, så... Ja. Eller også så er det bare kapslen til en øl, det ved jeg ikke, men... Det er i hvert fald fra gamle dage, det tror jeg på. Så tænk over, når I drikker en bajer i naturen. Lad ikke bare smide den, fordi vi finder det. Så knipper vi dem i 37,5 time. This is your time to pay. This is your judgment day. We made a sacrifice and now we get to take your life. We shoot without a gun. We'll take on anyone. It's really nothing new. Det bliver ikke mere lyserødt end det her. Så er roligt nu. Nej, så det er bare fedt, mega fedt. Bare slet ikke, det er faktisk ikke så fedt alligevel, fordi vi vil gerne finde nogle coin, så vi kan købe nogle fede ting. Så det her, det går faktisk på, det er ikke på coin-regningen det her. Så, men ellers, så synes jeg bare, I skal tage og like den her. Og så subscribe, hvis ikke I allerede har gjort det. Og så ses vi bare i den næste video. Hej hej.